69 og 82 år. De vil her i dag vise deres gamle glansnummer, som de i 1948 vandt guldtrikot med i det russiske statscirkus. Her har vi dem. Velkommen til at gå bag gruppen Splava Sprutnik! Og I tror ikke, hvad I ser. For nu er den fornøjelse at kunne præsentere en tryllegum. Nej. Ved I hvad? Jeg har en ven, han hedder Tobias, og han elsker flødeboller. Og det skal han få lige i hovedet. Tobias! Kan du godt lide flødeboller? Ja, flødeboller. Nej, ikke nu. Nej, du først tager elastik i munden. Jeg har ikke elastik, jeg har flødeboller! Du tager elastik i munden, så du får flødeboller. Luk munden. Og ned blandt publikum. Ja, publikum, det er dem dernede. Nej! Du tager elastik i munden og ikke åbne munden. Elastik i munden. Luk munden. Ned blandt publikum. Længere ned blandt publikum. Er du med? Nej! Jo! Kom herop. Elastik i mund, ikke åbne mund. Elastik i mund, luk mund, ned blandt publikum, ikke åbne mund. Stop. Er du klar? Hvad I tror, og I tror ikke, kan I se. For nu har jeg den fornøjelse at kunne præsentere en tryllekunstner. Han vil trylle de mest mærkelige ting frem og tilbage. Her kommer en super charmerende sjov Ole Ben fra Sønderholm. Ja, goddag, mine damer og herrer. Ærede publikum. Jeg har den store fornøjelse at præsentere jer for min
Dejlig assistent. Lamselår. Ja, jeg har taget min due med i dag. Meget, meget sød, den lille due. Jeg har glemt min due i dag. Det er ikke særlig godt. Nå, jeg har faktisk et billede af min due. Hvordan ser min due ud? Er den ikke sød? Hva? Ja, det er den der. Den kan godt være lidt svær at se derovre, men det er jo ikke noget problem for en tryllekunstner. Bare trylle den større. Ned i posen her. Sådan, mine damer og herrer, nu kan I alle se min due. Ja, det kører bare på det. Nu vil jeg gerne glemme alt om min due, nu når jeg har glemt den. Derfor putter jeg det der tørklæde ned i den her fuldkommen tomme pose. Og hvis I gider hjælpe mig alle sammen, nu gider jeg det. Det lyder så godt. Når jeg tæller 3, så siger jeg alle sammen hokus pokus, du er væk. Er I med? 1, 2, 3. Hokus pokus, du er væk. Det kan jeg da godt gøre lidt højere, kan I ikke? Hvad? Jeg tæller 3 gange mere. Hokus pokus, du er væk. Er I klar? Jeg tæller 3. 1, 2, 3. Hokus pokus, du er væk. Ja, det var meget, meget bedre. Og nu er duen ganske væk. Nej, hvad har jeg der? Det er jo min due. Ja, jeg troede jo lige, jeg havde glemt min due, men det havde jeg ikke. Det kører bare fuld vand. Og nu, mine damer og herrer, nu vil jeg vise jer mine 2 kaniner. Det er Sjap og Skib. Skib er hvid og Sjap er sort. Mine damer og herrer, jeg har nu fundet det plads. Fokus, fokus, hippetop med hammer. Mine damer og herrer, de har nu blevet plads. Ja, ganske rigtigt, de har virkelig blevet plads. Men det sværeste er i virkeligheden at få tilbage på deres rigtige plads igen. Fokus, fokus, hippetop med hammer. Mine damer og herrer, de er nu tilbage på deres rigtige plads igen. Sjap er på Sjaps plads, og Skib er på Skibs plads. Hvad siger I? Vil I gerne se det? Skal I da have lov til? Fokus, fokus, hippetop med hammer. Mine damer og herrer, de har nu blevet plads. Sjap er på Skibs plads, og Skib er på Sjaps plads. Men som sagt, mine damer og herrer, det sværeste er i virkeligheden at få dem tilbage på deres rigtige plads igen. Så det nu er fokus, fokus, hippetop med hammer. Mine damer og herrer, de er nu tilbage på deres rigtige plads igen. Det er nu, man klapper. Er der noget i vejen? Jeg vil gerne se bagpå. Skal det have lov til? Tak. Mine damer og herrer, nu viser Lamselår jer dette ganske almindelige paraply. Og det er sådan lyst til at sige hokus pokus, mig selv i fokus. Jeg har bare nu den her ganske almindelige paraply ind i et stykke ganske almindeligt stof. Trækker lige enden ud, så I hele tiden kan holde øje med, at den bliver der. Sådan. Og nu vil jeg gerne have en fra publikum til at hjælpe mig. Er der en, der gider hjælpe mig? Ja. Gider du komme her? Hvad hedder du? Mark. Mark?
Ja, men skal vi give Mark en hånd? Nu får der Mark disse ganske almindelige tørklæder ned i den her ganske almindelige lige tomme pose. Vil du gøre det? Ja, bare helt det. Og så, nej, Mark, jeg tror lige, du er nødt til at tælle, hvor mange der er. For ellers så har vi ikke rigtig styr på det. Godt, Mark. Hvor mange er der, Mark? Nej, Mark, hvad... Jeg vil lige se, det var blød. Ja, det er jo flot, Mark. Jeg lige gå op til publikum. Og nu, mine damer og herrer, vil jeg til noget meget farligt. Jeg er nemlig til at tage en dame over. Mine damer og herrer. Og denne dame er virkelig en skønhed for sig. Så I undrer jer måske lidt over, hvordan jeg kan finde på at stave hende over. Jeg tror, jeg prøver at sætte den sammen igen. Må jeg præsentere for den dame? Det er Isabella! Jeg vil lige starte med at vise, at den her kasse er ganske fuld af tom. Fuldkommen tom. Og den her del af kassen er selvfølgelig også ganske fuld af tom. Ja, Isabella, hvad venter du om? Isabella er nu nede i kassen. Og til at hjælpe mig har jeg denne meget lækre stav. Nu er vi lige skønt om det virker. Ej, det er nu det. Hey, jeg tror bare, hun siger, det kilder. Hvordan, mine damer og herrer, nogle år. Jeg stikker i disse skarpe plader ned for en sikker skyld. Sådan, mine damer og herrer. Isabella! Ja. Det er de to. Ja. Men, mine damer og herrer, det sværeste det er i virkeligheden at få det sat sammen igen. Der er virkelig ikke en kunst i at stave hende over. Så vi må hellere lige forsøge. Lamselår. Jeg tror, der er noget i vejen her. Ja, vi må hellere få det gjort rigtigt. Du skal hjem! Så. Nu har jeg fået sat kasserne sammen. Nu er det bare at få Isabella sat sammen. Ja, Isabella er ganske helt.
dansk restaurant i Kina fandt vi disse tallerkenjonglører. Her arbejdede de som tallerkenvaskere i køkkenet. Velkommen til Pingxing! Meget fantastiske djævelstokjonglører. Dingling! Og nu, mine damer og herrer, vil jeg præsentere den for verdens højeste mand, Small John. Small John har i lang tid søgt efter en partner, og det har bestemt ikke været let med det udseende Small John har. Tænk blot på forskellige ægteskabelige situationer, men min mand er Small Johns størrelse, og en kvinde er en almindelig størrelse. Men mine damer og herrer, sidste år på vores turné Fyn rundt, skete det lykkelige. Small John mødte sit hjertes udkårne, Big Sally! Da de hver især i mange år har gået og længtes efter den store kærlighed, har de haft
har de i dag ønsket, at vi smed de hymens lænker. Og jeg har lovet at foretage vielsen. Men der har været problemer med, at de kunne få lov til at blive gift. For Sallys var rendt rundt om bag ved scenen hele dagen og været sur. Så tilspørger jeg dig, Small John. Vil du have Big Sally som hostess over til din ægte hustru? Ja. Vil du elske og ære hende, og leve med hende i medgang og modgang, også en dag, når det store stivbindede fald kommer? Ja. Så tilspørger jeg dig, Big Sally. Vil du have Small John som hostess over til din ægte mand? Ja. Vil du elske og ære ham, og leve med ham i medgang og modgang, og lade være med at falde over en stivben for tit? Ja. Så giv hinanden en hånd derpå. Efter at vi har lovet og tilsagt hinanden, at vi vil leve sammen i et langvindet forhold, og nu åbenbart bekræftet dette for os skøjler, erklærer jeg hermed for... Nej, hvad er det, der sker? Nej, det er Sallys svar. Nej, kom ud! Der bliver balladen! Vi har brug for en jordmor. En jordmor, er der en jordmor? Nej, kom ud! Muskler, råstyrke og skønhed. 2 barske bier kommer direkte fra Australien. Så godt imod det, mine damer og herrer. For hende kommer nu The Top Sisters. Den ene af de 2 bier vil nu slå en mursten over. De 2 piger vil lave, kræver hår ud under fødderne. De skal op og stå på tegnestifter og glasskår. Men for at sikre os, at det er ægte glasskår og tegnestifter, skal jeg lige have hjælp fra en fra publikum. Er der nogen, der vil hjælpe mig? Ej, der er ikke nogen flere, der vil hjælpe mig. Kom bare herop. Hvad hedder du? Christian. Christian. Godt, skal vi give Christian en hånd? Er det ægte glasskår? Ja, jeg vil. Ja. Er det så også ægte tegnestifter? Ja. Jamen, det var godt. Ligger sig på et svømmebræt med sylespidse. Til dette nummer har jeg også taget deres lillesøster, nemlig Trine Toft med. Hun skal op og stå på storesøsters mave. Forestil nu, at vi befinder os i St. Lukas klostret i Østrig, hvor søstrene Maria, Magdalene og Therese går tur i klosterhaven.